Hej så alle sammen og velkommen til den her video. Okay. Ja, vi optager med min fætter, Fatality, mig, Mikkel og Mads og Simon. Og vi skal op til noget CSGO, og vi skal spille competitive. Det skal sgu nok blive godt. Det gør? Det ved Simon. Vi starter til. Gør vi? Lort. Ja, det Hvordan kan du join så hurtigt? Det er fordi han har en mega hurtig computer. er 10.000. Han har lidt over en tab, har han ikke? Jeg er sgu også lidt over til arbejde. Jo, jeg har GTA 5. Jeg har alt muligt pis på den, og den kan trække det. Jeg har Og han DSI, vi spiller... Jeg har DSI fuld, GTA fuld. Vi spiller med rigtig gode YouTube, så... Spiller med fucking lort, mand. Nej, hvis jeg kan fucking ikke lægge de her bitches. Jeg bliver skudt af et shotgun. Sig der stille. Ja, jeg er en af de gode. Fatality loading. Du står bare i deres spawn. Hvis jeg no smoke, der var ikke. Run! Så sædvanligt Simon stiller sig bare FK og Nej, jeg er ikke blå! Jeg skal lige slå M-hack til. Jeg er blå. Hvad skal du, Simon? Fuck dig, bestemt. aimhack. Lige slår i aimhack til. Vi var et fuldt premade hold, så det er bare godt. Ja, fordi det er bedst premade i hvad du til sig. Nej, lad være med at bruge hack. Vi mister bare vores rank, hvis du bliver væk. Bare for sjov. Ja, wow, så er der en hot. Tak, Simon. Eller, jeg vedder 100 kroner på, at Simon blev kaldt for en hacker. Det gør jeg hele tiden. Jeg skulle Simon, ikke- Simon har du kaldt for hackers, selv på hans Go-account. Hallo? Se, Rasmus? et rank højere end os. Rasmus, skal du huske der, hvor de blev ved med, fordi de var så dårlige, de var engang i silver. Så blev de ved med at skrive, at de skulle report os. Ja, yeah, fuck det var noget. Mads, Ja. jeg har stadig fået på min lillebror bare fik en kniv gratis af hende. Nå ja, det har du sgu da fået. Hvorfor er det? Og den er skåret lidt til 47 euro. Fik han bare en kniv gratis? Ja. Okay, vi rusher B. Og til dem, der ikke ved, hvad en, og til Lad dem, der nu ikke ved, hvad en kniv er, det er et rare special item, som der er rigtig meget. Og Lad hvad nu. rusher vi? Ronaldo, giv ham bomben. Ja. Mikkel, giv ham bomben. Nej. Jo! Mikkel, giv ham bomben. Fordi Hvad? han siger det. Jeg er lige Lad nu være med bag. at blokke alle os andre, Mikkel. Nå, men jeg troede, min storebror blev Bare det. rush, og I skal ikke Bare, stop. De er små. Ikke stop. Ikke flash, bare gå igennem smoken. og der er det Lad være med at sådan skyde en igennem, wall. lad være med at prøve prefire orange. Der! Ej, Simon, er du allerede død? Jeg troede, du var god. De er køkken. Kitchen. Amen. Om for fanden, er jeg en, så skal han have kills, eller hvad? Hold nu kæft. Tidas. Ja, hvad Kom tilbage med mig for bottet, hits. altså. Vi bliver Så I var ikke i sikkerhed, I pushede dem. Det skal I gøre. Ja, Håben men er plantet, så... han Hallo? der er for eksempel nogen, der ikke er nogen info. Mikkel. Hvad gør jeg? Okay. Mikkel, det er eco round. Som smager de silverste køber på en eco round. Det er sidst. Og I må ikke engang købe armor i... Hvad er en Ico? Bare forspire alle sammen. Forspire. Køb med sig. Bare gør det. Nu har de alle som køb. Så bare forspire. Og jeg holder. Eco, det Lad var være med mit at tage bomben. køber. Lad være med at tage bomben. Lad være med at tage bomben. Push. Nå, ja, så ligger bomben der, så går de derhen, og så skyder vi dem med det. Nej, for de kan ikke se. Mikkel, ikke ud. Godt. Push. Vi fik et peak. Vi fik en. Push. Ja, der er en under. Lige under. Fik ham. Der er en connector. For helvede, jeg havde... Wow. Det der, det skete ikke. Godt det der. Fatality. Er det der? Nice. GG! Hvem er det, der har en kniv af jer? Det er Simon. Hvad er det for Kom, en... Simon. Nej, det er min lillebror stod. Han fik den gratis. Okay, Hvem fik han? Jo. Jeg har haft 2. Kan du give mig? Tak. Er du ikke mega vild med AV, dude?
Jo, I skal ikke gå... Nej, men så gør vi ved noget short. Hallo, kom. Nej, bare gå det. Okay, ikke rush ud. Ikke rush ud. Nej, ikke rush Nej, lad være. Tilbage. Vi er nødt til at... Ja. rotate. Rotate, Simon. Fik en pick. Okay, bare gå. Lilla. Kan være med at pick. De har 3 nede på side. Jeg har 5 HP. Simon, de så, at de siger, det bruger trigger. Jeg gør det. Jeg har 1 kill. Det har jeg ikke. Jeg har et mere end et kill. Og rush. Good pick! Plan. Jeg cover dig. Okay, A i B. Der er en midt. Der var en kitchen, fik ham. Hold apartment. Han kommer fra short. Rasmus, hold Der apartment. er en, der kommer fra Jeg short. har market. En market, fik ham. Fedt. Kæft, jeg er 9 liv sådan. Jeg vil ikke tage. Jeg stod bare rundt, jeg var igennem så. Er der nogen, der skal have drop? Nej. Jo, nej. Ja, nu har jeg købt armor. Ronaldo, skal du have? 100% Simon, 100% du kan få en hacker igen. Det bliver Simon. Mig Vaskebjørn og Simon, vi går. Gå A. Mikkel, gå af! Mikkel! Skal ikke gå midt med Du bomben! har bomben! Easy, mand. Ej, så sidder han der. Jeg kan ikke se. Mikkel, lad være med at tage AVP'en. Bare kom. Lad være med. Der er Russia! Lort! Der er en A-ramp. Okay, Simon, bare Rotate. Kan du se ham? Flash og rotate. Ja, rotate. Okay, Mikkel, vi går Jeg bare. kan strike dansk. Kan du lade ham løbe med kniven fremme, for de kan rush bagud. Nej, løb med en... Ja, bare prøv... Nej. Ja. Løb med pistol, så går du hurtigere. Kig bedre klodser. Min. Pis. Jeg har ikke råd til AV, desværre, dude. Du har selv. Nej. Drop Mikkel, hvis du kan. Ja, Mikkel. Du skal ikke... Ikke køb Mikkel. Mikkel, inden du faktisk begynder at købe noget, prøv at spørge dine venner, at de kan droppe det. Okay, nej, vi skal ikke... Vi rusher, fordi de har sikkert AV. Nej, du skal ikke peek midt. Don't peek. Jeg har AV. Ja, men... Simon er den bedste AV. Ja, Simon er den bedste AV i vores klasse. Okay, godt. Hallo. Simon er faktisk en af de bedste AV, som jeg faktisk kender. Jeg er den eneste spiller CSGO, så jeg Jeg er også den eneste i vores klasse, så jeg er også klart den bedste. Så plant, Rasmus, plant. Ja, der er 2 i vores klasse, der spiller. Plant. Rasmus, jeg har smoke. Ja, jeg smokede. Jeg har også smoket. Og jeg fik ham der igennem smoke. Fik du ham med short? Ja, igennem en smoke. Jeg smoker et andet sted end bomben med jer. Nej. Hvor de stiller os. Lad være med at push, Rasmus. Hvem er... Mikkel tilbage. Det er mig. Nej, du skal tage Echo. Tag den lige. Fucking, hvor de er nemme, mand. Den sidste burde have været apartment. Og var der ikke AVP i... Nej, det var Bison. Net? Jo, det er der. Snipernet. Nå, Bison. Og jeg troede kraftedeme, der ikke var nogen ved bomben. Hold kæft, jeg var blevet sur. Okay, bare væk. Nej, jeg bliver sgu altid ved den bombe der med. Det gjorde jeg også, men de ikke noget. Bare team report you. Lol. Ja, de report mig, fordi jeg skød ind igennem en smoke. Pre-fire. Ja, de hallo. Han tog min AV. Ja. Rusher vi B igen, eller hvad? Nej. Altså, jeg er den eneste, der har et andet gun end Vi camper lidt, vi pusher ikke. Lad være med. Vi går af, men vi camper lidt indtil vi pusher. Mads, Gå A. Sneak A. Nå ja, vi skal gå under. Hallo her, drenge. Nej, sneak A. Hallo, du skal ikke crouch, bare sneak. Hallo mig. Så camper vi her. Gå op Drenge, her. mig og Simon prøver at få bomben. Vi går op og booster. Ja, I må gerne dræbe ham, ikke? Okay, jeg går hen tilbage til bomben. De Okay, tror, vi er her. dem, Simon. I bliver her. Nej, en. Okay, bare rotate nu. Okay.
Okay, er du klar? Simon, granat. 3, 2, 1. Er I tunnel lige nu? Jeg er A-tom. Ja, vi går B, kom. Jeg er død. Jeg er nede og Bare gå i. Ja, vi laver en faker, Der sidder en ninja spot med AVP, og han kan ikke dø. Wow, lad være. Okay, en lille spot af det. En midt. En, ja. Bare prøv safe. Nej, Simon har det. Nice. Nice. Ninja spot. Lol, Simon, har du også det godt? Han kunne godt dø. Sidst så en ninja spot. Der er en AVP der. That ace, Simon, that ace. Jeg boller dig i morgen. Nogen, der vil have en AV. Jeg har. Okay. Mikkel. Ej, hvem har købt? Hvorfor? Hallo, Rasmus, giv mig AV, så giver jeg det til din fætter, for du skal ikke have AV. Nej, jeg har en AV. Har du? Jamen for fanden, mand. Du skal ikke købe AV, bare fordi du er rød. Spørg dit team, hvornår du kan købe AV. Du skal nemlig ikke købe, når det er hvis du kommer over. Hvorfor går man ind i det så? Lad være med at tage bomben. Du skal ikke gå midt, når du kan have AV. Jeg står her og venter på en af jer. Okay, tag bomben, Rasmus. Lol, hallo. Hvor er bomben? Okay, den er lige... Kig dog på kortet. Nå, der. Okay, gå B. Gå B. Godt. Jeg tager snipernes. Der er ingen snipernes indtil videre. På den ene måde er det så irriterende at spille med jer, fordi man når ikke engang få et kill, og så har I bare plukket alle. Jeg ramte ham der i foden i stedet. Men det er også godt at spille med dem. Kom en kitchen. Flash market. Flash. Apart. Bomben er plantet af. B. Kom af. Nice. Hold du apart, okay. Ja, Nej, en tak. kommer begge apart. Kom. Nice. Jeg kunne høre en til. Jeg kunne se ham. Nice. Hvor fedt. Jeg tager den her AK i stedet for. Fordi vi har så mange AVP. Hvad skal jeg købe? I bestemmer. Jeg køber bare Deagle den her runde. Mads. Hvem har en AK Vulkan der? Nice, klart. Jeg køber AK og armor og det hele. Jeg tager bomben. Ja, vi går. Jeg tager apartment selv. Okay, det gør jeg ikke. Jeg tager under selv. I andre. Mig og Simon plejer hele tiden at tage apartments. Hallo, ikke 3 apartments. Han pusher ham der. Det var fandme godt. Okay, Rasmus. Hvad? Der er en Kom jungle. med mig ned. Hallo, ham. Wow! Nice fucking mother. Havde du ham ikke rundt her? Hallo, Jeg der er er ikke Min plan. AVP, tag min. Hallo. Right her. Tag min AVP. Hallo, der er en, der kommer størst. Der er 2, der kommer størst. Fuck, det er nice. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Okay, han er connector. Rasmus, du skal gemme dig, fordi du skal... Hallo, Simon, bare skyd gennem flanken. Det han er der ikke. Er det ikke? Okay, han er midt. Nej. Lad være med at pushe ham, Rasmus. Rasmus. Er du Rasmus er dansk? tilbage. Jeg Du tror, jeg skal var save den der. Rasmus, kom. Jeg står bare her. En bomben springer. Nej, Rasmus. Nej, tag Avin! Okay, Væk! stå nede ved CT og kig. CT spawn og helt ned. Han dør bomben. Så mister kun 2 år. Ned armor. Okay, Simon har... Den er af på mange. Nej, skal jeg droppe dig, Rasmus? Her, Emil, tag AV. Nogen, der vil have en AV. Jeg dropper dig. Nej, jeg kan selv købe. Okay, Bare tak. rolig. Vi skal kun have en AV. Håber ikke. Kan du give mig dumpen, så rush. Du laver en fake B. Du rusher B helt selv. Bare rush. Det kan godt være, at du dør, men det er værd, fordi så venter vi med at pushe. Okay, Den alarm, lad være med at pushe. sneak! Skal jeg bare rush the B, eller Det hvad? gør jeg også, Vaske. Sig, når du er at rush. Kom ind. Ind og rush the apartment.
Han har 30 HP. Frem. Ej, du døde ved at lægge ham. Han har 2 HP. Jeg ramte ham! Der er ingen B. Mikkel er på sådan, der er ingen by. Skynd dig, Mikkel. Kom med Der mig. er en kom med mig. under. Wallbanger, du kan godt. Hvad laver du der? Du skulle have kommet. Okay, jeg drog af i Rasmus. Nej, ikke Nej. Rasmus. Ringe 1 MVP, resten PS5, så også er vi væk. Hvad der? Jeg giver dig et AK. Jeg washer B igen. Jeg skulle faktisk have PL5, men det er okay. Ja, vi venter med at vi rusher. Ja. Rasmus, Hvad? giv mig bombe. Nej, for du går midt. Nej, det gør jeg ikke. Det er dumt. Vi kan risikere. Camp. Lad være med at push. Tilbage. Tilbage. Sneak tilbage. Så piker jeg dem, hvis de går. En tager bag os. En tager tunnel. Vi camper her indtil... Jeg har tunnel. Vi Nej, camper okay. indtil, at der er gået 1 minut. Og så... Han prøver at sprøge. Lad være med at gå ind foran mig, Rasmus. Tag bagved. Og så hvis han rusher, go. B. Ej, mere. Nej, Vig. Ja, han er sgu på. Ja. Bare push ham. Bare væk. Der kommer en kitchen med AV. Der er Gør. en Market, han hedder. Han nåede, det kører faktisk ret godt, selvom der er op til. Jeg sidder op til. Optager du, Rasmus? Ja. En tak. Jeg troede, Kitchen. jeg troede tager market. fjenden, jeg troede, det var fjenden, der sad der. Nej, Bare væk. Jeg tager ham bagfra. Jeg har ham. jeg har apartment. Han er der. Kom ind nu, Simon. Ja, jeg har ham. Sidst er der. Nice. Yes. Rigtig godt lavet. 2 kills, Det er Mikkel. lavet. Ja, Mads. Rasmus har dog kun 2 kills. Gør Ja, ikke noget, det er altså. først. De er gode nok. De tager deres opmærksomhed, så... Vi gør os bedste, og så... Okay. Vi gør det samme. Lad være Ja, med I at gør det pushe. samme. Jeg vil nu flashe over af. Jeg flasher over af, så de tror, at vi kommer af, men det gør vi ikke. Vent, kom med. Jeg kan... Sneak, når jeg sneaker. Kom nu. I skal ikke gå. Nej, Jamen, kun... Hallo, Rasmus! Mikkel, følg med ham! Jeg faker. Okay, Altså, jeg er ved ham. Slap dog af, Mads. Det er ikke mig, der... Okay, Jamen, så en det tager tunnel, en tager bag os, jeg tager her. Du tager bag os. Nej, fordi jeg skal lige se, om han kommer. Jeg sneaker. tager tunnel. I sneaker. En, Rasmus, så Nej, jeg tager Nej. tunnel. Jeg tager Nej, tunnel. du gør ikke. Jo, for jeg er hen ved tunnel nu. Jamen, det er jeg sgu da. vi venter til 1 minut, så rusher vi B. Lad være med at lave larm. Fordi så kan vi høre, hvis de kommer. Lad være med at push. Sådan bare. Jeg kan høre nogen, der går sniperspot eller jungle. Så lad være med at peek dem. Vent med 1 minut, så rusher vi. Mads, Okay, storm godt af. klar, jeg Storm af, flasher. storm af. Jeg flasher nu. Go. Storm af, Mads. Bare lad være med. Fordi de er sikkert forvirret. Der er en midt! Nord! Der er en connector. En tager apartment. Jeg tager short. Kun en tager apartment. I går alle sammen market. Drenge, for helvede. Det er mit sted. Ja, okay. Der er en short. En tager apartment, jeg tager short. Tag apartment, fordi ellers så er jeg usikker. Så kan jeg ikke. Okay, godt fortalt. Lad være med at tage. Mikkel, AK, den er bedre. I skal ikke push, I skal ikke push. Jeg Oh har my en- god, så tag jeg- dog market, Rasmus. Ej, men. Og så er han. Eller det er bare sådan. Kobe. Nej. Og mit Kobe. Nogen, der vil have en M4. Nej. ADS. Lol. Så beholder jeg det bare selv. Ja, okay, det vil jeg gerne. Okay, skal vi gøre Jeg- sådan? Nej, jeg vi gør ikke kaster- sammen. Vi gør det samme bare ved A. Lad være med at sneak fra begyndingen. Sneak. Hallo, vi skal have en mand ned. Vi skal have en mand ned. Vi skal have en mand ned. Hallo, Mikkel, I skal gå ned med jer. Sneak. Jamen, jeg gjorde lige det dummeste. Jeg kan Nej, det er ikke dumt. Fordi Okay, vi- lad være med, ja, Rasmus, tag bomben, og lad være med at vise dig, fordi hvis de piker, så tror de. Lad være med at vise jer, Jeg står bare her. Der er en apartment. Han er 20 HP. Kom så, Simon. Tak. Okay, de har apartment, så tager vi. What the fuck? Hvad laver I? Jeg sagde push. De er apartment, push.
Og så hvad er det, I gør? Ej! Hvis I dør ham der ikke. Tak. Godt Mikkel. Mikkel, kig bagfra. Kig bagfra. Bare push. Tag bomben. Mikkel, der er push jo. Tag bomben og plant. Hvad? Der er en ninja defuse. Der er en ninja defuse. Mikkel, bagved dig. Bagved dig. Okay, han er... Lad være med... Nej, kom igen. Vi køber ikke VP. Lad være med at købe. Lad være med at købe. Vent. Lad være med at købe. Lad høre min ting. Okay, bare alle køb. sammen PL5. Jeg dropper en PL5 til ham. Okay. Vi køber Køb alle sammen armor. PL5. Jeg køber... Ja, armor, ikke? Så rusher vi bare B. Jeg flasher. Vi boller dem bare. Vi penetrerer dem. Så hårdt, at de bliver helt forvirret, okay? Ja, okay. Ikke stop. Lad være med at blokke. Og lad være med at hoppe. Jeg har bum. Flasher. De smoker. Bare push. Og plant. Plant. Jeg har planter. Hallo, lad være med at gå 3 midt. Jeg tager market selv. Nej, jeg tager market. Jeg tager med. Så tager jeg holder med. Jeg tager bare market med dig. Nej, jeg vil godt have Jo, fordi vi kan. Dig med AVP, og så De kommer midt. en midt. Tag en M4 til mig. Nej, jeg har en M4. Ja, det er min egen AVP, jeg har. GG. Jeg har haft. Skal jeg droppe dig? Nej, jeg må godt prøve en runde. Hvor er jeg? Hvis du dør ikke, så bliver jeg fandme sur. Jeg er sødt, men bare jeg fik 4 sidste runde. Hallo, bagved dig, der ligger et gun til dig her. Skal vi bytte? Han siger, vi skal gå af, drenge. Ham Lund siger, vi skal gå af, så gør vi det. Onde? Koksi. Stik. Nå, jeg ham den. Hallo Mikkel, gå under med mig. Det er rus. Bare kald ham russer. Bare kald ham russer, okay? Bare sige, at han er hacker og alt muligt. Nej. Det er bare taberagtigt. Survival! Han sidder derinde. Jeg har dræbt ham. Han dræbte. Der sad en defuse. Han er bare på side Plan. CT. Nå, Plan. Det er lige meget. eller jeg lader lidt flick shot sådan. Fuck den der, så skyder jeg ham bare. Hvorfor plantede du ikke? Der er en bum. Nej, bum. Ej, jeg har råd til AV'en, ikke EU. Du skal bare købe en. Du skal ikke have en igen. Jeg har en M4 Vi skal ikke have Nageus. Du kan bare droppe til os, hvis vi mister penge. Hallo, vi går B, ikke? Ja. Okay, vi går bag Vi Simon. camper. Nej, lad være med at gå midt. Vi gør det der. Sneak, Ronaldo. Mikkel. Drenge, jeg har dem, fordi plejer du også af, så gemmer mig bare. Ja, og jeg tager... En tager tonnet. Rasmus, du tager bagfra. Jeg er short for Du tager det. tonnet. Drenge, Jeg sig har det stille. bagfra. Og så piker... Godt. Okay, bare push. Push B, vi pusher B. Jeg flasher. Det har jeg gjort. Du skal ikke flash. Nå, det er lidt for sent. Der er 2 CT. Giver den. Go. Nej, der er 2 CT på. Du skal ikke hoppe ud af vinduet til sekund. 2 CT Vi planter B. Ja, Jeg tager market. Det kan jeg finde ud af. En mere med. Ja. Jeg tager og holder short. Mikkel væk. What? Gud, Han er inde ved hvem markedet. kiggede du på mig, Simon? Nej. Hallo, hvorfor sker der for mit Kig op, Ronald. Mikkel væk. Han er højere for dig. Mikkel højere. Lad være med at pushe ham. Lad være. Detonate kill. Easy busy. Lamborghini. Fedt. Jeg har ikke voice. Detonate. Ej, lad være med det der, det skal på YouTube. Okay, mig og Simon går B. Nej, jeg vil gå B. Okay. Hallo, vi starter med at flash A hen ved A. Nej, det er smoke. Jeg går B med en eller anden, der... Okay, det er mig. Nej, Mikkel, du går midt så, eller hvad fanden? helvede. Nej, det skal vi ikke i pistol rundt. Okay, du skal ikke... Jeg har. Jeg skal nok sige, når de kommer. Lad være med at gå ind. Lad være med at lukke mig. De går ind. Fedt, kom. Short. Lad være med at push jer nade om. Godt. Det kan være, at de kommer snipernes. Push.
Ja, der er en, der er gået sniper vist. Nej. Bumpen nede ved sniper vist. Næst. Der er en derinde! Åh, Fuck, han er dårlig til at ramme ham, du fik der, Mads. easy, mand. Hvad fanden er det for noget, når de kan ramme 2 OP? Han vil lade os bare tage only pistol herfra. Jeg tager hele tiden pistol anden runde, for de køber ikke armor i anden runde jo. Så der tager jeg... Det er derfor, Der tager jeg fuld pistol og nailshots, når jeg køber ikke noget. Altså, jeg har købt armor. Vi har en swag 7, det skal nok gå. en swag siv. Jeg går B. Nej, du gør ikke. Det er en Mikkel, du kan ikke blive. Ikke at blive. For helvede, I har Vi alle... skal have nogle main spots. Ellipse bare rush, som sagt. Jeg kan blive det. De nailede. Gjort. Ja, godt. Kan du holde apart? Nej, det gjorde jeg bare. Når de har UMP, bomben er nede. Kom bum. En apart. Godt. Kom med short. Er der en mere med? Der er en tunnel. Jeg tager tunnel. Bomben er nede. Okay, hvem er det, der har den der Mac... Eller den der... Den der har max swag. Jeg hedder den ikke... 7. Fuck, den er nice. Jeg kan ikke komme op, eller? Der er en, Simon! Simon, den du har, den er fucking fed. Den skulle mange skud, det var det hele vildt. Altså, jeg fik 3 kills i den omgang. Mads, hvor er han? Han er side. Han er... Ja. Okay, 3 runder mere. Du er slet ikke, fordi jeg ramte ham. Du må gerne få mere skins til mig, YouTube. Hvad? Også mig. Jeg er en YouTuber, jeg giver shoutout til mig selv. Jeg går B. Doner en knife. Det går Jeg jeg. hedder The Game of Ja, Mikkel, doner en knife. de er samme B! Mikkel, de er samme B! Jeg går midt. Hvad fanden er du, Mikkel? Hallo, hvad fanden er der med den dreng der? Med hvem? Hvad hvis han Med ikke er en dig. dreng? Hvad hvis han er en pige? Nå, fordi jeg ser dig på cam med Magnus. Han er lavet en push! Han er lavet en push! De kommer, de er alle sammen af, alle sammen af. Der er en midt, og det er bomben. Ikke mere. Kom midt! Mikkel, kom midt! Ja, jeg er død, så nu slapper du lidt af. Eller kom tilbage. Hvad skal jeg gøre? Jeg bliver bollet nu! Væk. Jeg har den, bare rolig. Bare væk med jer. Nej, der er bag os. Lad være med at... Okay, hvad fuck? Okay, nu tager vi det seriøst. Jeg Jeg har jo også makrykker, den kommer til at slå til. Så stopper den bare med at skyde. Okay, jeg går midt. Eller en Okay, Simon, du går med mig. Jeg går B. Ja. Nej, mig og Simon går B. Nej, ham... Jo, Mikkel! Mig og dig, vi går af. Færdig. Helvede. Kan I skyde? Nej, okay. Det er de samme, der går af hele tiden. Nej, fordi jeg skal hele tiden gå af lige meget, hvem jeg spiller med. Jamen, det er fordi B, den er faktisk... Du holder jo af godt. Det er enten B eller tunnel til A. Det er A. midt. Ja, A. Hvor er det Det er A. Lykkort tunnel. Ja, det er A. White Men gå ikke ind foran mig. Jeg kan, hvis de hopper ud af apartments her. Ja, de er ude, de er af. Der er en ude. Der er en ved CT-agtig. Ja, det er det sidste, jeg har set lige. Nice. Okay, godt. Simon, M4 tunnels. Han kan ikke nå det. Jo. Okay. Det er min, det der. Hvor går vi? Okay, jeg har købt bare pistol. Nej, den er bag dig. Den er bag dig. Nej, jeg behøver ikke. Jamen, jeg har Jo. købt nu. Aften. Nå, okay, du går op. Tager jeg den. Så har vi koncept til mere. Hvor var han henne? Simon, den er taget ved, Simon. Spørg bare. Nej, I skal... Ja, tage AV, men lad være med at pige. Han er et eller andet fucked up side. Jeg ved det så. Hvor du bliver AV også. Ja, han er der en Rasmus farten. næste gang. Mikkel. Der. Lad være med at Han holder short, den lille fuck.
Han står, Simon, han står i det der bøssested i short. Eller i long. Han er ikke kan. Simon safe. Hold da kæft. Hvem er det, Simon der er kan- chips? Det er mig. Det gør jeg sgu da også. Så har vi et competitive mere bagefter. Nej, det kan Nå, jeg. det er hele tiden anden competitive på mig, Simon bare. Kan du, ja, det tager ikke, det går I, jeg skal spille noget Diablo. Og sådan er det bare. Er det nogle andre, der vil med til competitive bagefter? Lad os holde af i stedet for den Mikkel B, fordi han rusher den hele tiden. Mikkel, han B. Mikkel B. Og... Jeg går med. Nej, vi er Nej, bare du går ikke midt. Hallo, Emil! Emil! Hvad? Så du er med til competitive bagefter? Okay. Lad være med at push tilbage. Gør vi det heller ikke? De er ikke B, de er ikke B. Og Ja, jeg sagde lige, det var A. Nå, det hørte jeg. Sorry. Gør noget. De kommer apartment. Nej, Det kan også være, det og godt. de rotater. Simon, bliv ved. Der er en hen ved midt. En midt. Lad være med at pipe så. En apartment. Minus 64. Lort. Fuck, vi spiller dårligt lige nu. Alle sammen. der er 2 fjort. What the fuck? Apartment. Apartment, ja, det var apartment, det der. Jamen, der var en til. Nu spiller jeg fandme defensivt, lad være med at push. I køber ikke den her. Nej, Eco. Og ikke engang Ingen armor, armor. ingenting. Kun diffuse kit. Jamen, det gør de begge to. De kalder kraftedeme begge to armor. Jamen, det var fordi... Ja, jeg havde købt armor, inden I sagde det. Ja, det havde jeg også. Jamen, så lad være med at købe, inden vi faktisk efter, hvad vi skal... Altså, I skal tænke på. Nej, bare gå 4 af, fordi de kommer altid igennem de af. Mads, Nej. af. Ja. Ja, Rasmus, du er fuck, hvis du står der. Ej, hvad? Lad være med Hvor at... fanden blev jeg skudt fra? Rasmus, lad være med at... Hvad laver du med? Du skal ikke rush. Jeg er ikke vant til den her bane, nu. Jeg er vant til nu. Ja, men Mikkel, du skal stærkt ikke rush den her. Jeg rammer min side. Det var Eco, slap af. Hvis vi taber den her boller af. Der er stadig 2. Vi kan stadig godt... Og Eco igen. Nej, for jeg er Nå, noget. Vi er alle Eco sammen igen. brød. Jeg er så ligeglad. Mikkel! Hvad? Gå videre, så hører vi bare armor. Bare køb diffuse kit. Kun diffuse. Hvem har en UMP status? Hvem var det, der gad at spille med mig? Mig? Ronaldo? Simon. Rasmus, du skal ikke stå der. Hold midt, så. Du skal stå der. Mikkel. Ja, de kommer også med, jo. Ja, det er det, jeg siger. Nej, det er De sjovt. er vulkan nu. Mads, der er en AV fjort. Jeg plads jer ud, så du kan tage den. Det er så Ah, det er A, fordi bomben er A. Men Men hallo, Simon, fik din lillebror den gratis, eller hvad? Ja. Hvordan? En af hans venner. Jeg ved ikke, at det skulle mere, så fik han mig ret. Hvem af hans venner var det? Der er en Andreas. apartment. Var det Andreas? Ja. Der. Okay, godt. Nej! Ja. Så kom dog. En apartment. Der er en AV midt. Jeg har gør noget. SpongeBob, jo. Det er bare for nogen noget. Hvem er det, der sidder og spiser chips? Har du et problem? Tag en save, er safe. Nej, Simon han kan godt. Det på han. Det er bedre at save. Han tager med junglen. Kom så, Simon. Bare gå bliv. Okay, hvem er det, der har en brandalarm, der piper hele tiden? Det er min. Du slår den. Dræb den. Det kan jeg ikke. Den er udu lige nu. Hvad laver du, Simon? Jeg er safer. Hvorfor? Det er noget, man Det skal. man gør, hvis du... Men... Det er derfor ikke givet spille med low-ratings. Ja, derfor ja. Safe, og så går de ud og dør alligevel.
Og Simon, første halvleg havde du 106. 106, hvad nu? Headshot. Nu køber vi, for nu har vi kraftigt råd til det. Nundel, han er AV. Nej, lad være med at Du købe en. køber ikke en AV, Mikkel. Nej, jeg spurgte bare, om det var Nundel have en. Nej, for du skal huske at købe armor til dig selv. Det har jeg jo. Jeg Ja. har Men du skal bare... 3 A, 1 B og 1 midt. Mikkel, gå af. Mikkel, gå af. Vær spil safe midt, så. Du skal ikke miste den, baby. Jeg har ikke Ej, købt nej. en. Du lad være med at pige komme igen. Lad være med at pige komme igen. Fordi vi risikerer at miste. De har chancen for det. Rasmus, du tager midt. Prøv at tage ham bagfra i midt. Jeg tager med. Altså. Der er en apart. Flash. Jeg har, hvis de kommer til os. De er oppe af deroppe. Lad være med at pige ham. Godt, Mikkel. Næste gang bare bliv der. Nå, men jeg blev beskudt. Ja, men han troede, du sad der. Det er pre-fight. Se, han De var går der først. tunnel. De går så meget tunnel. Nej, der er en, der sniper vist. Næst. Pas på, der er sniper, der... Ja, han går snart næsten nu. Han er nu oppe i den der gang til snappen væk. Han er Nej! klar. Så bliver skudt bagfra. Han kommer op nu, Simon. Han kommer op nu, det er ikke Simon. Fatality. Går af. Godt, det der. Okay, godt. 5 i jorden. Bomben er oppe her. Hold da, Simon. Jeg har den anden vej fra. Simon, gå derind. Gå derop, for Altså, det går de siger, I har wallhack. Bare bliv. Vi har gode positioner. Den kommer der et sniper vist. Godt. Wow. Han er høj soundspotting. Hvordan kan I huske, hvad punkterne hedder? Det står oppe i hjørnet, ikke? Det står oppe i hjørnet, hvad det er. Nej, man skal bare vide, at når Ja, man er ja. i høj rank. Jeg går af. Jeg piker midt. Jeg har AV, så jeg går Jeg- af. jeg Jeg tager selv. part. Okay, Simon, du er bare klar. Du siger, hvis det ikke er AV, så er det nok en B, men... Godt. Jeg tager apartment. Og fuck, der var en mere med autosniper. Lad være med at Ja, pike ham. Så, Han kan dræbe os. Bum, op ved B. Okay, skal jeg tage midten? Nej, det har jeg ikke. nøj, det gør du i hvert fald ikke. Jeg tager Der andre. er en... Lad være med at rush ham. Det gjorde jeg heller ikke. Du var oppe i apartment, Mikkel. Så også du ham ligesom op. Jeg har smuk. Jeg går ned i dækningen. Der er en autosniper inde i midt. Jeg tager en sniper. Bop nu. Ja, men bare bliv der. I kan ikke gøre noget, fordi der er en med auto. Der er en af med auto. Ja, der er en A, der er Nej, en men A. den ramte ham. Snakehead, Jeg mate. er død. Nej. Oh, Nej! Et Han er... midt. Nej. han er ikke der. Han har sikkert en auto. Jeg fik det på video! Jeg fik det på video, mate. Det jeg gjorde også i sidste runde, men der lavede Nå, også men et tak for det som er YouTube. Det var Ses det, på jeg kom. YouTube, mand. Moin.